un gros vent, gros vent. Gros vent. You can't come back, you can't come back, you can't come back, you can't come back, I can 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 come back. Jeg kan ikke komme væk, jeg kan ikke komme den vej. Jeg kan ikke komme, jeg kan blive farligt det der. Vi er helt stille og roligt, jeg er helt stille og roligt. Jeg er helt afslappet her, jeg er helt afslappet. Vi er helt stille og roligt her. Vi er helt afslappet her, vi er helt afslappet. Lad ham komme herover, lad ham komme herover. Det er det mest farlige sted at stå, de sted vi står lige nu. Shit. Jeg vil gerne ud, jeg kommer forbi, jeg vil gerne ud. Shit, man. Oh. Det var de 2 meter fra mit hoved, der sprang det der. Shit, man. Man skal ikke gå for tæt på politiet. Det er simpelthen farligt at stå over på politiet. Shit. Oh. Jo, det er sygt. Godt, jeg øver på sikkerhedsbriller.